Paul, og så er han altså helt fri herovre. Maggaard. Ej, god aflevering. Der er masser af tålmodighed i det her angreb, og de fortjener virkelig alle tre point. Donald Schmidt. Første to point til ham. 23 point ved pausen. Så det, at de taber med 15, det var ikke engang en tæt kamp. Stukket pipen lidt ind, om man så må sige. Damian Jimenez Ocaña. Tre point, og publikum tier stille. Og hvor der bliver rullet, og så har Sabi altså en fordel. Højdefordel. Danser forbi Daniel Schmidt og scorer flot to point. I øjeblikket i Aarhus står den 38-38. Her hvor Potter blokker. Afsted går det. Mathias Bak spinder. Angers rebounds. Kasavicius langt udefra. Og han swisher. 3 point. Og gjorde det til en 2-pointskamp. Der ser vi, hvorfor Potter får lov at stå fri. Rammer den. Ja. Omtrent samme størrelse som sofa her, hvor Potter igen laver skridt. Han scorer 2 point. Der er nye skridtregler. Der er i hvert fald blevet håndteret lempeligt i aften. 3 point, Niels Stein Andersen fra hjørnet. Guardia og fra Niels Stein, og så er baglinjen fuldstændig åben. Han kigger ikke på kurven. Får den til gengæld ud i hjørnet til Alex Murphy og scorer 3 point. Tilbage til Murphy. Jeg har lige ramt en træer her fra hjørnet. Det er godt, at Guardia holder rigtig, rigtig god balance. Spinder rundt. Donald Schmidt committer. Kommer altså over. Der er der rigtig mange spil på bolden. Og spil på bolden, det bør ikke give nogen fejl. Også selvom der måske er lidt musik. Endnu en træer. Ocaña. Til Potter, som kan tippe den i. Vi lader den til. 3 point, Mathias Bak Christensen. Og så kan det godt ske, at du vil have det stretch til at vare lidt længere, men det her, det var altså Ries tegn røv. Svendborg bliver straffet på den her. Ebjerg presser ham ud. Kasavicius fra hjørnet. 3 point. Vigtig scoring for Næsten nu. Gør det super godt. Læser spillet rigtig flot. Det er Sosa. 3 point. Første træer, faktisk første normale scoring, der man har det enkelt straffekast. Murphy afsted skal næste bringe sig foran. De Sosa. 3 point, Luciano. De Sosa, timeout Svendborg. Oj. De Sosa. Ja, når du føler det, så føler du det. Her svarer de så igen, Niels Stein Andersen. Og grunden til, at man selvfølgelig hellere ser det, er jo altså, at så er det der i det mindste to spillere, der går efter bolden. Murphy med en lang toer. Ocaña og Rasmus Christensen på banen. På Svendborg, her hvor Ocaña køligt sætter endnu en træer. Klarhed, der kan komme frem. Det gider du ud, kan du fortælle det dommerne. 2 point til Jonathan Schmidt. Og en fejl. Lad os se. Mathias Bak. 3 point og en fejl. Will Paul giver dem en mulighed for et one-spil. Giver den op. Will Paul assisteret af Jonel Schmidt. Sosa. 3 point. Suezer han fra toppen. Så nede i lowposen, og de får Potter op på highposen. Hver gang de har ind med ham der, så er det gået i stå. God aflevering fra Will Paul. Smider den direkte igennem feltet til Mads Blok. Ud til Porta. 6 sekunder. Træder tilbage og kravler 3 point i. En lille hilsen ud til Næstvedbænken. Ideen var der faktisk. 2 hurtige point. Ivan Rajovic. Her hvor vi så langt om længe for at slutte den her kamp ad. Lidt ærgerligt, den faktisk burde have sluttet efter tredje periode. Der var det sådan lidt anden note, man sluttede kampen på. 72-84.